Så prøver vi lige igen. Jeg kommer her lige med en video til, hvordan I hiver jeres netværksmøder ned i kalenderen. Når I er logget ind, så ser det nogenlunde sådan her ud. Igen er det Spar Nord Connection 2, jeg viser. Men når du logger ind, så er det jo bare dine egne netværksmøder og andre møder, du ser. Når du går herover og trykker Download kalenderfil, så hiver man den ned og kan lukke den op og få den lagt ned i sin kalender. Den kommer som en ICS-fil, og den kan gå direkte ind i din kalender. Det er vigtigt at sige, at det kun er netværksmøderne, der ryger ind med kalenderfilen. De andre møder skal du jo tilmelde dig separat, det du ligesom har lyst til, og så kan man smide dem ind i kalenderen på den vej. Men altså, hvis du vil have netværksmøderne ind i din kalender, så kan det gøres på den måde, jeg lige har vist.